CMN Maskintech AS er et dansk produktionsfirma inden for landbrugsmaskiner med hovedvægt på maskiner til jordbearbejdning inden for økologisk jordbrug. I de næste minutter vil vi præsentere CMN Kvikkilder, som fås i følgende arbejdsbredder: 2, 3, 4 og 6 meter. Alle kan med fordel monteres med såmaskine. Kvikkilder uden harve. Den kræver, at jorden er løsnet i form af skraldepløjning eller anden form for gennemskæring. Kvikkilder med fuld gennemskæring og monteret med frontmonteret såmaskine samt gummisikret rotor. Kvikkilder med stenudløser på harvetænder. En optimal løsning, hvis der er mange store sten. 4 meter kvikkilder sat på den hurtigt monterede bukseringsvogn. På denne harve er der sikringsbolt for den enkelte harvetand. For at kvikkilderen kører optimalt, justeres harve og rotors dybdegang uafhængig af hinanden ved hjælp af spindler. Rotorens hydrauliske ophæng på harven er forsynet med vægtoverføring til harven, således at der altid vil være en tilstrækkelig jordsøgning. Når frø eller græsmarken skal lægges op, sørger kvikkilderen for en total sønderdeling af græsmåtten, først med en fuld gennemskæring og derefter med rotoren som sønderdeler materialet. Det bevirker en hurtig frigivelse af kvælstof til den kommende afgrøde. Kvikbekæmpelsen bør starte så snart afgrøden er høstet. Normalt vil 1 til 2 behandlinger være nok. Bemærk, hvordan jorden kun løsnes af harvetanden. Det bevirker, at materialet kommer jævnt ind i rotoren. Den specialkonstruerede rotor sorterer de organiske materialer fra nede i jorden og løfter dem op oven på jorden. Har du kløverudlæg i marken, så vil den komme igen efter cirka 3 uger, og kan resten af efteråret stå og samle kvælstof, mens kvik og andet rodukrudt dør. Bemærk, hvordan den specialkonstruerede rotor aflægger materialet samme sted, blot oven på jorden. Det bevirker, at problemukrudt, som for eksempel følfod, ikke bliver spredt rundt på marken. Ved kvikbekæmpelse skal rotoren normalt arbejde fra 5 til 12 cm i jorden, alt efter bonitet. Lettere jord kræver dybere behandling end svær jord. Ved første overkørsel fritlægges ca. 80-90% af rodukrudtet, og er kvikken fritlagt, vil en effektiv pløjning være en sikker løsning, da der nu er mulighed for at lægge kvikken i bunden af fluer med plov. Som stensikring er alle kvikkilder forsynet med automatkobling. På stenrige jorder bør der som minimum være gummiophængte rotorfjedre, og er der mange jordfaste sten, skal harven forsynes med fjedre på harvetænderne. Bemærk, hvordan den gummiophængte rotor giver efter for sten. På frostklare dage er luftfugtigheden lav, og det giver gode muligheder for udtørring af kvik. Vi har nu behandlet kvikproblematikken, som også er den nemmeste rodukrudt at få bugt med. Andre rodukrudt, som tisler, skræpper, bynke og følfod, kræver lidt mere. Flere års forsøg har nu vist, hvordan du reducerer disse bestande år for år.
Hvis du bruger din kvikkilder som såmaskine, opnår du en fritlæggelse af de nævnte rødder fra pløjningen og undgår derved, at de spirer i sådøden. Et eksempel. En overskåret tidselrod på 10 cm kommer lige så hurtigt op af jorden som den kulturafgrøde, du har sået. Det vil sige, at de tidsler, der følger med afgrøden, også er de tidsler, som når at blomstre inden høst, hvorimod de tidselrødder, der står i over 20 cm dybde, vil blive forsinket i deres vækst, fordi kulturafgrøden overtager magten. Selve såningen foregår under specialkonstrueret vingeskær, hvor den sår kornet i brede bånd af ca. 22 cm. Det bevirker, at de enkelte kerner får gode buskningsmuligheder, og derved bliver kulturafgrøden en hård konkurrent for rodekrudt. Det er meget vigtigt, at der ikke laves nogen form for jordbehandling, efter der er pløjet, ud over pakning af jorden inden såning, da det vil ændre røddernes retning i jorden, og derved vil det ikke give kvikkilder en mulighed for at få fat på den. På grund af rotorens konstruktion og omdrejningstal ændrer den ikke placeringen af den udsåede kulturafgrøde, men fritlægger blot de rodstumper, der må være i de øverste 10 cm af jorden. Du ser her, hvordan kernens placering ser ud efter såning. Her ses resultatet af udviklingstrin på følfod og tidsler i forskellige stadier. Vi vil sige tak, fordi du lyttede til vores indslag om, hvordan mekanisk rodukrudtsbekæmpelse kan udføres effektivt med minimal indsats.